tror jeg ikke. Tror du, de er dogne så? Måske nogle af dem, ja. Ja. Altså, at være doven, det er jo ikke en del af ordblind. Tror du, det er en sygdom at være ordblind? Nej, det tror jeg heller ikke. Nej. Tror du, det kan smitte? Nej, jeg tror måske heller ikke, det kan. Kan ordblinde egentlig læse, når de ikke kan skrive? Ja, nogle af dem, de kan godt læse en lille smule, og de kan også godt stave en lille smule. Og så er der nogen, de kan ikke. Tror du, det er en hjerneskade at være ordblind? Måske lidt, det er jo et punkt inde i hjernen, der går ind og blokerer, hvor man kan lære det. Ja. Hvis man har haft en svær barndom eller sådan noget, så kan det gå ind og sætte sig. At ordblinde kan læse, når de ikke kan stave. Tror du, at ordblinde er dumme? Tror du, at ordblinde er dogne? Ordblindhed er specifikke læsevanskeligheder. Vedvarende store problemer med at lære at læse og stave, til trods for, at der er en forståelse af talt sprog, at man modtager undervisning, at der er normale sanser, og det vil sige, der kan ikke påvises hørenedsættelse, ej heller synsnedsættelse. Der forefindes en god begævelse. Der er ingen alvorlige tegn på hjerneskade, og der er ingen store følelsesmæssige problemer.